Hallo. Hvis du skulle synge i dag, hvilken sang ville du så synge? Det er et godt spørgsmål. Altså nu har der været en del debat, forstår jeg, om Love Will Tear Us Apart med Joy Division, ikke? Som jeg synes var et fremragende valg. Men ellers tror jeg noget helt enkelt, altså Lille Peter Edderkop i noget af den stil, som man kan administrere og ligesom ikke kan fejle i. Hvis du skulle sammenligne de tre dommere med frugter, hvad skulle de så være? Thomas Blackman er en velpoleret aprikos. Pernille er lidt over i noget kiwi. Og så er Cutfather jo sådan en slags sådan granateæble-typen, ikke? Fordi han er stor? Nej, det er fordi han består af meget, meget røde kerner. Okay. Er det rigtigt, der siger, det er Anders Breinholt, der har sagt, at du kun kommer, fordi der er gratis sandwich? Det er rigtigt. Og I fik den først. Vi fik den først. Den er forestillet i morgen. Det er helt sikkert. Godt. Tak skal du have. Ja.